Du filmer nu. Har du lavet? Jeg tror, du tog det. Så lå de der blinkede over alt i lejligheden her. Og bare blinkede. Han leger Det er det, de gør. Det var blot i kald. Altså alle ballonerne var sprunget, og så lå de der bare over det hele og blinkede. Blinket. Jeg kan godt lige tro, det er sådan en rigtig fyrværkeri. Jeg ved ikke. Synes det væk fra os. Er du sikker? Hvorfor ikke briller på? Ja, vi skal 30 meter væk. Og briller og hele svineriet. Okay, Jens, prøv lige at trykke på den der store røde knap. Ja. Og så tryk på den igen. Det er en god video, det her. Jeg synes bare, du skal tænde den. Ja, så har du trykket på den igen? Ja, jeg har trykket på den igen. Ja. Du ligner, der tænder en raket lige nu. Jeg har ikke en skide bakke her. Så. Er I klar til at blive så skuffet? Meld det tændt. Som, ja. Og meld det. Kom det tændt, meld det. Jeg prøver. Jamen, altså, hvad sker der? Skal du bruge skygge, eller hvad? Jeg skal have en larm, der fungerer. Har du en larm, der fungerer? Familiehjælp. Ja. Hvad har jeg her? Jeg har øjenvipper. Hvorfor har jeg stjålet øjenvipper? Hvorfor har du stjålet øjenvipper for os? Hvorfor er du på? Okay, prøv en. Okay, jeg har en. The comeback. Hvor er den henne nu? Ja. Er det ikke her? Så. Det er mand mod natur, det her. Jeg har lidt som om, jeg filmer sådan et naturprogram. Vi bliver så skuffet lige om lidt, så I ikke fatter det. Malte. Der prøver igen og igen. Forgæves. Det er manden, der opfinder ild, det her. Og han opfinder ilden. Nej. Han prøver igen. Min er så dårlig. Kombiner i lighterne nu. Så. Det er samarbejde det her. Det er kraft som teamwork. Hvorfor sker der ikke noget? Wow. Nej. Jeg har aldrig kedet mig så meget i mit liv. Det er simpelthen ikke. Fuck. Så kom der! Jeg må i går. Ja. Det er den 11. fjerde. Ej, hvad sker der for det? Det er dårligt. Det er skuffende det der. Pas på nejlerstommerne forresten. Ikke negler. Ja, whatever. Ej, de sidder fast. Okay. Det er en vild fest, det her. Jamen, jeg er ved at omkomme lige nu. Nej, du vælter dem alle sammen. Nej, du ødelægger det jo. Malte. Hold kæft, jeg keder mig lige nu over det der. Så kom der med det her. Okay, den her, den virker ikke. Det var med Jeep. Det ser godt ud, den her. Det jeg virkelig overbøvet det. Nej, det er mit rødvinsglas. Nå. Det er bedre, end Eller, det smadrer glasset. Jeg er virkelig glad for, at vi optog det her. Nikker har en Jeep. Jeg er faktisk overhovedet Det glad var for. fucking rødvin, der gik. Den største fedt, jeg Jeg er virkelig... Malte, du skal love mig én ting. Det er ikke engang min. Det er din. Ja, det er min, det der. Det er min leg. Må jeg få den? Malte, nej, inden du får den, Malte, så skal du love mig én ting. Ja. Det er, at du... nu er det slut, det show der. Ja. Du skal love mig én ting, det er, at du lægger den her op. Det lover jeg dig. På Nej, du skal... Nej, hør. Spider, ja. Nej, hør her. Du skal lægge den op på YouTube, og så skal du sende mig et link til den. Ja. Okay. Kan jeg gøre lige med det Er det samme. en aftale? Ja, det gør vi lige med det samme. Okay.